Det man gør, det er, at man det der først laver til en skilling her. Så tager man jeg bruger en spidskamp. Det er en kamp med en spids på her. Og så tager jeg en placé her. Stille og roligt. Går jeg op. Og så snor jeg den. Og så tager den tilbage igen. Sådan her. Gør jeg igen. Så en ny placé op. Og den snor jeg på samme måde. Igen, det ligner faktisk også en fletning det her, men det er faktisk snoning. Men det er det samme princip, så siger vi en fletning, den er hvor du skal sno. Så hæfter jeg den fast med nogle hårdere. Igen samme teknik, som jeg viste på en af de tidligere videoer, hvor jeg simpelthen bare tager håret ind igen, og så simpelthen bare snor op, fordi jeg godt kunne tænke mig at få sådan et pivsked op her, så må lige tage en sød detalje.